Dette er et portræt af Jakob. Han er 25 år, uddannet kunstfotograf og bosiddende i New York på 4 år. For bedre at kunne forstå Jakob, vælger jeg at føre os tilbage i tiden til et helt andet sted på kloden. Nærmere betegnet Ærø. Den 24. april 1972 kommer Jakob til verden i Ærøskøbing. Ærø bliver dog kun kort bekendtskab, da familien Fuglsang hurtigt flytter til Bagsvær i København. I en alder af 4 år flytter familien Fuglsang til Manchester i England, for kun et år senere at rejse til Costa del Sol. 9 måneder senere rejser de dog nordpå igen og bosætter sig i Stockholm i Sverige. I 1994 studerer han Fine Arts i San Francisco og søger året efter ind på International Center of Photography, en anerkendt fotografskole i New York. Han optages. New York, 1998. Jakob er færdiguddannet fotograf. Han har valgt at slå sig ned i New York, hvor han udover at fotografere, også skaber koncepter til natklubber, vender plader og studerer New Yorks trendsættende undergrund. Som nogen måske har kunnet fornemme ved at lytte til denne hurtige gennemgang af Jakobs liv, har Jakob som dansk statsborger tilbragt en meget lille del af sit liv i Danmark. Han er den beskedne verdensmand. Kameraet er kun en forlængning af ens eget øje, eller ens eget syn på verden. Altså, der er et objekt, og så tager man billedet af objektet, så affotograferer det. Det er det, en almindelig fotograf gør. Affotograferer noget, der eksisterer. Hvor en kunstner affotograferer ikke noget. En kunstner, vil jeg sige, skaber billedet. Det der ikke eksisterer i, for en hvermands syn, i en hvermands syn eller øje, det skaber så kunstfotografen med sit kamera. Det er en tusinddel af sekund, som jeg fanger i den måde, jeg tager billederne på. Hvorfor har Jakob valgt at bosætte sig i New York? Janteloven vil jeg nok end en gang sige, at det er en af de store anledninger til, at jeg ikke kan. Jeg kan godt selvfølgelig, hvem som helst kan, men jeg har svært for at leve i grebet af janteloven, fordi at man må ikke tro, at man er noget, og problemet er måske, at jeg tror, at jeg er noget. Janteloven blev i 1920'erne formuleret af den norske forfatter Axel Sandemose som et udtryk for en gennemgående nordisk mentalitet. Der er utrolig mange unge danskere, der virkelig vil noget, og som virkelig tager sig frem med albuerne først, og ikke bange for janteloven. Her forleden uge, så var der en dansk gruppe, Aqua, tror jeg. Selvom musikken er
forfærdelig, så er det jo genialt, at der er en dansk gruppe, der har fundet ud af, at nu skal vi fandme gøre det, make it big, og sælge millionvis af plader i Amerika. Kunstbyen, alle kunstbyer. I og med, at alle andre mennesker rundt om en skaber, og de arbejder, og arbejder med tre forskellige jobs, bare for at betale sin leje. New York er en meget, meget speciel person. Altså en New Yorker, der har boet her længere tid, og har blevet et med New York. Og de kan sgu være meget, meget, meget skægge, og meget interessante, men ofte meget, meget stresset og pengesultende. Det eneste, jeg snakker om, er penge. New York har en befolkning på 7,3 millioner mennesker. Storbyens kaos kan afspejle sig i Manhattans trafik, hvor gennemsnitshastigheden i Midtown er på 8,5 km i timen. Mennesker lever det værelse, de har, det er et hul i væggen for at få lov bare at sove, og så ud og arbejde igen, og så køre videre til, de skal hjem og sove nogle timer igen, og så arbejde. Hvor min hverdag, jeg bliver nødt til at have noget, der er stille og roligt. Og det er så min lille lejlighed, eller min lejlighed ude i Brooklyn, med mine små danske veninder, som jeg bor sammen med søstrene Trabær. De tager mig ned sådan på jorden. Det er sådan, vi har fundet ud af her, at det er sådan, vi har fundet ud af, at kvinderne skal se ud. Sådan skal det. Ja. Mener vi selvfølgelig ikke. Skal ikke tro, at vi mener. Det er varmt mænd, hvis du har varmt rigtigt. Goddag. Hvor er I været henne? Vi har været ude og sejt her. Ja, vi har bare gået. Ja, vi har fundet lækre lyserøde ting. Perfekte make-up-fjerner. Make-up-fjerner? Dem, jeg omgås, er enten en del dansker, som jeg møder her, eller en del svensker, som jeg møder her. Britt er en af de danskere, som Jakob har kendt siden han flyttede til New York. Her er hendes syn på ham. Jeg synes, hans billede er utrolig de stærke. Og Jakobs personlighed, Jakob er jo meget beskeden. Det er han jo fra naturens side er meget beskeden. Og det gør ham endnu mere attraktiv. Altså Jakob vil ikke, han er ikke blæret, han er ikke særlig sådan, han råber ikke højt om sin eget arbejde. Vel? Selvom han er utrolig dygtig. Udover at være DJ og festpromoter, bruger Jakob også natklubberne som udstillingsvindue for sin kunst. At det er lige så meget personligheden, som sælger kunsten, som kunsten selv. Efter klokken 6 om eftermiddagen, så er stoffer en selvfølge i New York. Og mennesker tager dem, som om de drikker rødvin derhjemme, eller tager en bajer. Og det er så alt fra coke til ecstasy. Der er en vis type af mennesker, klubmennesker, club kids, og som lever deres liv rundt om klubben, som har et arbejde, der passer ind, så de kan gå på klub hver aften eller hver nat. Og jeg prøver så at fange den verden med den her blitz. Tage deres maske af og finde virkeligheden.
tager coke, de drikker meget spiritus eller øl, eller hvad det nu kan være. Så det er noget, som barejerne godt kan lide. New Yorks øde politistyrke har gjort det sværere at være klubejer, da klublivet og stoffer desværre er uhyggeligt tæt forbundet. For eksempel de to, som jeg promoter min fest med, de er begge to cokeheads. Og det er virkelig ubehageligt. Og jeg er den eneste, der om sent om aftenen, når alle sammen er, når vi skal over, når festen er overstået, vi skal gå videre. Den eneste, der kan tælle penge, og den eneste, der kan sådan sige, nå, men nu får du betalt der, og du betalt der. Og det er meget, meget frustrerende med mennesker, der tager drugs. Ikke? Man skal passe på at have penge rundt om de her i nærheden af de mennesker, fordi også mennesker, der tager, de har ikke nogen moral tilbage, eller ikke nogen forhold til penge. Andet er, at det er noget, som de skal bruge til deres drugs. Specielt den her type penge, som er meget easy come, og så vil jeg sige easy go. Gennem den tid, jeg har været her, så har jeg i hvert fald lært mig, at jeg ikke skal have familie med noget, der har med Amerika at gøre. Og jeg skal ikke have mine børn til at vokse op og se på fjernsyn hver morgen og spise forfærdelig morgenmad og forfærdelig mad og gå i forfærdelig skole og vokse op i et voldssamfund. Og hvor moralen er fuldstændig vanvittig. Og også når det gælder min partner, hvis jeg nogensinde skal gifte mig, så tror jeg, at det vil være med en kvinde, som jeg kan forholde mig selv til, og som kan forholde sig til mig. Det kan måske være et problem, men i hvert fald at have samme form for baggrund og vide, hvad, hvis man siger, at man er dansker, at vide, hvad det egentlig vil sige at være dansker. Dette er historien om Jakob, dansk kunstfotograf og DJ, bosiddende i New York. Samtidig er det historien om en mand på flugt fra janteloven. Man må ikke tro, at man er noget, og problemet er at måske, at jeg tror, at jeg er noget. Dette er historien om en mand, der lever i en verden omgivet af stofmisbrugere. Det er meget, meget frustrerende med mennesker, der tager drugs. Ikke? XTV fortæller historien om Jakob, den beskedne verdensmand.